Jo. Jeg kan lide fiskefilet med persillesovs og kartofler. Og så kan jeg lide boller i kaj, pizza, burger, lasagne, kylling. Og hvad har I? Jeg kan lide kylling. Og så kan jeg lide fredunser. Og og tarteletter. Og toast. Og knækbrød. Og en marmelademad. Lækkert mad, hva'? Har I det hyggeligt? Jo. Jeg kan lide videre, og jeg kan lide det. Jeg kan lide det hele muligheden. Det der er i mad. Og første gang har jeg prøvet at spise sild. Rørsild. Hvad laver I? Den er ikke god. Jeg prøver lige. Hej.